Det er jo lige den der hånd, du stopper. God fornøjelse. Ja, jeg må sidde på.
Det ligner en af Kaline nu, fik jeg. Sådan du skulle have gjort det, Nissa. Ja. Du skal lige grebe det fat i hovedtøjet på den. Står nærmest og skærer. Hvor var det flot. Altså, det var det sagde for indirekte. Det var lidt bagud. Så sad han og knopper på røven. Pernille, det er din tur nu. Nej. Hvor meget blik at sige, gav du ham? Ej, hvor er det imponerende. Jeg fik at sige, det er godt. Vi står nede og bare tænker, når var det bare det? Når var det ikke andet? Var det bare det? Ja, okay, så begyndte det. Ja, men det der, når de så begynder at skal spille lidt fremad, så... Ja, det er
det flot. Vil du blive her sammen med mig? Ja, og meget hyggeligt, for du varmer. Nej! Nu stopper det. Ej! Det er jeg klar over. Vi tager hatten af, og så er der scene igen. Ja. Klapper du op? Ja. Ja, det er meget dygtig. Det er ligesom at se andre ud af. Godmorgen, jeg er bare ikke til. Nok, jeg fandt dagen, og så ej, det er fantastisk. Ikke bare her. Nej. Og så var det dejligt varmt. Så skønt. Vi har en anden hest op, den her. Hvad? Vi har en anden hest op. Jeg tror, du har sagt, at vi har en problem med at komme op. Og vi havde en anden hest. Var det ikke også en anden hest? Vi havde jo en hest, der havde problemer med at komme op på. Har du stadig de blå mærker, vi så vise som et eller andet? Vi har rigtig slået os. Ja, jeg tænker, kan du lige vise fanden? Og jeg tager lige nu på, så kan vi godt. Men vælgerne smidt satte den i dag. Jeg har dårligt gjort, men vi håber, den går. Ej, det er jeg så spændt på. Ja, svares ved. Så er vi lige helt Det er også vant til hovedet, og du har sådan en. vist også finde Det kan godt være, at han får ham reddet. Der er faktisk nogle rigtig gode videoer med. Så rider du i morgen, Pernille. Når du har reddet det. Ja, ja. Det laver meget godt. Jeg skal nok holde. Vesten på, ikke sød? Vesten på. Det kan være, du kan komme op, men skægen er her. Jamen, det kan du sagtens. Det vil faktisk være en god idé, Pernille. Det vil det faktisk. Så er hun ligesom med på at sidde på ham første gang. Og så bliver det så lidt svært, hvis man ikke sådan har den der støtte. Så lige den tør man prøve selv. Pernille? Er det ikke vanvittigt, at han står på hovedet over? Jeg tog et billede af det og sendte det til Lærker. Jeg tror, du skal have aftensat. Ja, hvad? Den har vandet, så jeg har aldrig sagt, at den var flink. Du tør ikke sige mere godt om den eller noget om den. Tag den som den er, Shane. Hesten fejler ikke noget. Det er piloten. Altså nu er vi to, der har været op. Vi har sådan set ikke rigtig været nogle piloter endnu. Det er sådan en kaospilot. Jeg så godt billedet i går. Og så kommer Shane. Kvarter efter, så står han på hovedet på den anden. Det er sgu okay. Respekt. Pernille, du skal ikke finde dig i det. De har jo ikke brug for ham mere. Hvad? Tal for en tid. Vil du se det med? Ja, det kan du sige. Ja. Jeg regner med, at du larmer, hvis du har med din hånd. Skal jeg larme? Vi larmer alt, hvad vi kan. Kom og spring over. Ja, det gør vi alligevel. Det kan gå meget, vi larmer. Spring over, det er bare løbe igennem. Tager det hele. Og det er lidt spring. Ikke med hegn, det har vi jo også. Ikke hvis der er ekstra hegn hele vejen rundt. Den gør det ikke. Hvem er knafter? Favorit af. Og det har du sagt, ja. Jeg sparer sig selv for... Jeg får ikke meget problem for den. Og det er hesten, der Den bare kommer op, så det det er det også, man skal lade dig, så hun ligesom har noget, så hun tør. Det er også de videoer, så på YouTube, hvor han er ude i Rødhus, så kommer hun også op og sidder med hesten, mens han var der, og det er jo meget godt at have prøvet. Ja, fordi når man selv står lige på Lille, tror du, du skal have ridestøvlerne på? og ride jo, når han er færdig, så hvis han når at komme op, så bliver du også nødt til bare at komme op. Det er så værd tydeligt, Pernille. Så det vil give en tryghed i morgen, som har været op i dag, mens han er der, tænker jeg. Ja, det tænker jeg også. Det vil være rigtig... Men nu han er her, Pernille. Så se, du følger efter, hvor langt han skal.
Hvad skal han nu? Det kan godt. Ja, det kan den altså. Hvad skal han nu? Er den i koma? Pas nu på. Hvorfor skal han pludselig kalde sådan noget? Det gør han heller ikke med sadlen. Hvor han lige skal vente til siden. Gør den sådan med sadlen med? Nej, men den har heller ikke været ny i stedet. Der er ikke nogen, der jager. Ej, nu... Så bliver han da ikke rar at komme op på om lidt. Han tør ikke at hoppe over. Jo. Okay, jeg går altså ind, fordi nu bliver jeg også bange. Nej, der er ikke noget, der han gør det ikke. Det er sådan, du gjorde det nu. Det er 100, han har gjort det nu. Det var det, der Og hvor var jeg sød. Jeg gemte mig kraftigt med bag dig. Der er ikke noget, der dag, vi løsprang ham. Det gjorde han så. Jeg har våben. Ja. Men den er lidt ligeglad. Eller også gå her bagved. Ja, den er fantastisk. Ja, det skal I, skat. Fordi de tuder, og den løber rundt nu, ikke? Det er ikke så nemt, fordi de vil derover. Han sætter op på den nu. Ja, det tror jeg. Det tror jeg, han gør. Det var så, han var der så rolig lige før. Nu går du ikke den vej, så kommer de igen. Birgitte, kan du ikke gribe ham igen? Det gik jo meget godt før sidste gang, ikke? Ej, det er hjulpet med det høje hegn, jeg har lavet. Jeg grine de første 10 videoer, jeg fik. Nu falder han på ham. Ud. Og ikke folk. Overspringslænding, ja. Skal vi tage Mille samtidig, eller hvad? Jeg vil gerne have, at du kommer hen til at spille. Du kan godt stå. Er du bange for, at den kommer op? Det var jeg da også. Det var da godt nok også. Den kommer bare med fuld fart. Det var sådan en tur, jeg fik på pulverflasken. Var det det? Ja, så man følte sig lidt hjælpeløs, når man sidder. Det var så sjovt. Hvorfor er de gode, at de går udlandet? Hvis der er snor. Stoppe den selv med at bukke. Ja, den stopper selv. Nå, okay. Det var også, jeg sagde til ham, det er vildt. Ja, hjertet. Det er både
Ej, prøv nu at se, når jeg er helt træt. Det er jo for galt, det her. Bodil, går ikke med en hund. Skal jeg gå ud og sige, at han skal gå igen? Nej, det er nemt. Hvorfor følger den dig ikke, Sjæng? Kan den ikke lide dig? Hvad? Hvorfor fulgte han dig ikke før, Sjæng? Hvorfor? Nu har vi set dine videoer, dine videoer på YouTube, der følger de dig til din hund. Nu henter lige vandet, eller hvad? Ja, han henter bare lige vand. Ja, så er vi Det går også ret videre. Han springer i armene på os, så han kan komme til. Bare alt for flex. Han skal få nogle tæt. Ja, det har Behandler ham som en mand, bare. Bare han med, at han tørrer lige på lidt hjælper i de første 5 minutter. Hvad? Men jeg presser ham lige. Og han er tror ikke sparker after, men han er markeret. Ja. Det skal jeg ikke tænke på. Det er kun begyndt, at du har været lidt for flink. Så normalt jeg siger, under hans arbejde, det er ærlig eller flink. Og du svarer selvfølgelig, at jeg skal være ærlig. Ja. Så det er ikke noget galt med hesten. Du må bare komme ind lidt for tæt her. Han er lidt meget selvfindende. Det vidste jeg ikke har. Nej, det er rigtigt. Nok lige forsøge. Selvom man har været efter ham, så kan jeg godt sige, at vi stadig var Jeg er så bange. Ja. Men det er han smasker nu, og han overgiver det ikke meget, jeg laver. Det er bare den rigtige ting på det rigtige tidspunkt. Det er så kommer det her. Og den der rigtige øjeblik. Ja, fordi vi har prøvet at arrangere den, den er skidelig glad, når klapper den over kvisten. Den står som der hele tiden. Jamen, det er ikke med den med fisk. Nej, Klap den med vi din kan ikke hjerne. komme væk, vi kan ikke komme væk fra os. Den står som hele tiden. Nå. Også den er gal nok. Vi hører det, det er søde. Det er ikke tasket nok. Også Mads, der er der. Åbenbart. Du kan godt tage sådan en arm over, men ind. Ja. Vi kan ride hjem på. Jeg tror, han er lidt. Er det bare for at lære dig tjene det der, eller hvad? Jeg får lige helst til at det var jo han kører, før jeg var jo. Det er næsten ikke det helst, når vi sagt, at det er mig i bunden. Og Pernille plejer ikke at ride med fødderne deroppe. Nej, det tror jeg så heller ikke, det bliver Og til. den vil du helt den var. Ja, nej, ikke sådan lige umiddelbart. Hvorfor kan det være? Er du bange, Pia?
nej. Jeg er. Det sidder lige. Okay. Hvor mange er der? Nu står der og holder øje, Lisa. Du kan nok lige stå lidt på hovedet. Tjekker lige videoen, og så er det det. Og jeg forstod ikke rigtig det der med, at han rejser sig, så lægger sig frem. Ja, og det tror jeg, vi prøver at lure dig af selvfølgelig, ikke? Jeg ved ikke med det. Spørg min ekskone, når du prøver på 20 for hurtigt. Det får det ikke skov. Han mangler en rytteform. Ja, men der er ikke nogen rytter. Vi skal jo drikke kaffe, så... Men jeg tænker, du kommer igen i morgen, Shane, og så tager vi det derfra. Og det er i morgen. Jeg hørte mit navn. Det er jeg ikke villig til. Vi begynder alle sammen at hyperventilere. Så skal vi hjem, så? Ja, det er chok. Mener du, den ikke gør noget, hvis man lægger stop på den? Det ved jeg ikke. Ja, jeg har sagt, at jeg var flinke nok. Det er ikke klogt. Ja, men Shane står der, Pernille. Du skal jo derop på et eller andet tidspunkt, jo. Hent en hat og en vest. Hent en hat og en vest. Men En mand hat. menneske er klogere end jeg er. Ja. Shane holder den jo. Nu er den ikke stået. Ja, kom nu bare. Du skal jo derop, Pernille. Ja, det er det. Holder! Jeg skal ikke op, hvor jeg er her, så han kommer ikke op i morgen. Det er det, hun skal prøve nu. Hun skal komme i morgen igen. Mens han er her. Ja. Det kan være, hun tør i morgen, men anden dag. Det er ikke den bedste bold, for den er bare slow motion. Men den har en lille hop i så hvis du sidder i sådan, og den laver lidt ting, det ikke kan fortsætte. Det har man en fint for bold, Det de lader på skive forben, det gør også, at vi ryger... Men hvis nogen bare kunne sidde op på sådan, så... Springrytter. Jeg lader sgu ikke på skive forben normalt. Bare allerede det, du har gjort nu, det Det er ikke så godt, når man er derude, så får hun ikke så vildt noget. Ja, men så er ikke så vildt for mig. nogen har ikke... Moses for idiots. Er det en hest ved yoga, mener du? Nej, den der jeg læste på den, det er HSV Yoda NO2 lektion. Det er meget basis til. Lige fra starten, den skal ikke give mig i finger fra starten. Og det har den på. Det gjorde den nemlig. Bare den sagde til mig, at den ikke har respekt nok for dem, når den står på jorden. Ja. Og jeg skal bare markere over for den. Men vi har jo svært ved at tyde den, fordi den har været så venlig. Altså havde den været en djævel. Ja, Det er nok dårligt. Så gaveopgørelse siden, så hellere gør det med Shane. Kan der spore på? Den holder bare øje med Ej, hende. Pernille, tag spore på. Kom nu. Julesporene. Jeg ved ikke, gør det nogen forskel? Jeg ved ikke, så du falder ud i alligevel, eller hvad? Shane holder alligevel. Hovedtøj uden for det der. Du kommer aldrig opsæt, så det er dit ansvar. Det er sjældent, jeg tager på rytter. Nå, det gør det. Og det skal ikke være Og jeg slipper ikke. Slipper ikke. Jeg slipper bare igen, når det ser meget mærkeligt, når jeg er færdig. Altså, jeg synes, du behold snoren på, Pernille. Så skal du sige,
chit og Alt det basker. der. Gør det ikke med mig. Jeg skal Bare, nu ved vi. Det er klogere i dag. Du kan bare sætte den over. Række ben, det er sådan rigtig ærgerligt. Vi mangler det der lille svand, eller en sporarm. Vil du have, Bare et lokbid. vil du have den på? Til mig. Eller nogen bare et lokbid. Det er malmbånd. Vil du have nu? Det er så den der, sådan en longe-ting. Klip med 2 klipper i. Den er for stor. Den er for stor. Til at Nå, longere Og med. det kasker rundt også. Nå, okay. Bare den sidste del af næsebånden. Ja, eller men en det smørarm. kan jeg finder. Eller en saks. Ej, ja. Det er en god idé. Det er fordi, han skal bruge en snor, sådan, så man kan sætte biden fast på. Så ikke, når den tager fat i det, man hiver rundt med. Hvad laver du lige nu? Jamen, du går over til hesten. Hesten stiller væk til dig. Det er ikke nogen, der kører. Og du siger, det er dybt, du skal. I stedet for, at du kommer her, og du skal være lige lidt. Og så hvad fanden har du gang i? Og jeg har sagt, kom. Du er altid god, når du skal være kompetent. Ja, ja, der skal stå hovedknuderne. Det er godt, man skal Der var en god til, det var rigtig vigtigt. Det kan også være, at du bare er... Men nu har du også set det mest spændende. Nej, nu bliver det spændende. Det er super godt, hvis jeg er med. Han skal jo op på et tidspunkt. Du gør det ikke i morgen. Nej, og det er bedre, at han holder hesten, og kan holde hesten, i stedet for de andre står med vores. Man kan jo gøre de der ting nede for jorden af. Der er til, hvad den laver. Lidt. Jeg kalder den stadigvæk en dødsmaskine. Jeg sagde til Jesper, han har et dødsønske. Det, jeg vil ikke. Jeg skal ikke op på den her så lille kommer oppe og vise, at den ikke gør noget. Efter rådgiver har jeg fået lidt respekt. Jeg fatter den mest troede, at jeg nogensinde har haft i skrigevæskekanalen, hvor man kan sige, altså man spiller. Og så gik jeg ud lige pludselig for den løse tøj, og så den var til sådan noget, så jeg er ikke engang sikker på, at jeg sidder sådan, den lander på knæet. Så bræk. Altså, det er søvn og skruer ind. Ja, jeg skal det. Jeg ser resten på videoen. Vi ses. Han vil også ses. Og du teknisk står stadigvæk på max, så længe du er. Kan du
det var bare den slutter. Jeg kan lige se hesten er okay. Ingen lyder. Hesten er okay. Altså, så hvis du kan komme op og bare, hvis den sidder den der slags nummer det, går lige knytte den op på nakken eller den skal stå stille. Det skal bare hoppe med, hvis det ikke går. Hvis du hopper, løber den ud, så er det ikke. Jeg synes, det der land. Der var ikke med en rødhest, det var faktisk knaldet hovedet ind i. Det gik ikke så godt, fordi jeg kunne sige, at til at gøre noget forkert. Ret mange restauranter er der og bruger sig det her med sand, der skal komme på. Så hvor det har spejlesikker for en til? Det er ikke sådan, når de kommer i gang. Jeg har aldrig set det. Det er sådan noget. Og det er I'm alive! Og så redder han bare lidt bukket på hullet. Det var stoppet, så fik han bare et sæt til det. Og det var fordi I var frække, der blev frække? Det var bare pisse frække. Det var så rent kan jo bare slet ikke. Ja, det gør det jo ikke, når vi rører til gang ud. Og så siger jeg jo afpå, at den blev reddet sin tid, så kom det jo igen. Altså, fordi vi bliver jo ikke ved. Den kan jo godt mærke, at vi står af, ikke? Det er jo menneskernes fejl, ikke? Det var jo ligesom, at nu skal Pernille over en kaffe. Hvem er den hvide bil nu? Det er en Pernille har kørt i før, så det må være en Pernilles far. Det er Pernilles far. Jeg skulle lige til at sige, det kunne også være Jonathan. En trækker ud i det. Ja, så er det. Vi skal kigge på det rette tidspunkt. Ja. Og indtil det så, vi skulle have gjort, ikke? Det er det, han siger. Hvad slikket? Sådan der. For den går sådan her. Så når hvis vi sparker, så sparker den ikke Hvis du bare laver lidt, starter går. Det er faktisk også Jeg laver bare når hvis vi laver balladen, når når den lander, så jæver den væk, hvor vi stod der, nå, det nu er en ballade, så lander den, og så sparker den. Han siger, de sparker altid. Vi skal lære af det alle sammen. Hej. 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 Du kommer på det rette tidspunkt. Os, der skal tage Vi er nødt til at have samlet ind til det her show. Det går fantastisk. Var han lige op? Ja, han har været ude. Han står på hovedet på den. Ja, og vi kan stå på hovedet. Ja. Han stod simpelthen på hovedet på den. Han har faktisk også lavet en værmøl over den. Ja. Og han knuppede den i hovedet med en støv. Hen over den også, altså. Og nu skal hun op. Stoppe sød lige om lidt. Hun ser meget afslappet. Det er hun ikke. Hun er kun 300. Det er bare, der kommer op på den. Hop på den. Hvad så? En LC, dressur, eller spring vi ud i, Pernille? Jeg tænkte på, hvis vi kan have 4-5 mennesker, der ligger på banen, så laver nogle kabaletter. Sagt. Ja. Gør du bare. Hvor mange sagde du? Helle for en ekspert. Så kan det godt pege nogen ud. Jeg synes måske lige, du skal holde hende. Skal du ikke holde fast i hesten? Jeg har sagt, den skal stå stille. Hun får det gratis. Stå stille, så er det gratis. Det er det gamle Figaro. Nu har han lovet det. Vi kommer altså ud med nogle flere heste, det kan jeg godt love. Vil du få en bokser, eller hvad? Det er okay. Det kan jeg ikke noget Eller på. en mark i A med ekstra spring. Har du taget stibollet ned? Hvis den der. Nu er han gammel.
meget bange, når du kommer op. Tag det stille og roligt. Jeg trækker den. Der er ikke meget strøm. Jeg er så fræset. Hvis du ikke er lille bil, du skal lige rette den en gang imellem. Hvis cyklen går, den lille ting, hvis den får lov til at bare gå 3 skridt frem ud, hvis du stopper den eller noget, så stille over det overtager den. Så det er en hest, der er meget vigtig. Også når du ikke får den, du skal ikke bare ligge rundt og rundt. Du skal altid styre den og give den lidt til at tænke over. Hvis den kæder dig, så er det pludselig ligesom unge dreng, hvis de kæder dig, så er det let at være der. Men det har vi faktisk snakket meget om. Hvis den kommer i gang, så skal den ride programmer, og den skal gå til siden, den skal gå alt Den muligt. skal ikke lave voldsomt, men den skal aktiveres. Ja, præcis. I stedet for, at det kan bruge det at ride 3 timer rundt om en volter, for den får kondi, men den hjælper ikke hjem. Det er bedre at ride 5 minutter, men i stedet for, at lave volter, stop, start, op på lyd nogle gange, lave nogle oddtaler, have dem tilbage en skridt. Så alt sådan mærkelige ting. Tror du, han har været sådan altid, eller tror du, det er fordi, det er sent, man går i gang med den? Hvad tror du? Hvor gammel er du? Jamen, den er 3,5 år. Det er ikke så sandt. Nej. Jeg har en skole, som er næste uge, den er hårdt. Det er ikke let en skidt med den. Forstår den. Først jeg skulle læse den, så kan jeg køre den ud, men jeg vil ikke læse den. Nå, det bliver næste projekt med det. Det gør det. Men det er fordi, vi har boet over bondemanden, ikke? Ja. Og har haft det rigtig, rigtig godt. Men har den gået i en flok, eller bare? Ja, godt flok. Ja, men det hjælper lidt. Med mor og far og hele vores, altså ikke far, selvfølgelig far, men hele ens verden, ikke? Ja. Så det er rigtig ligeglad med alt. Så havde vi hjemme hos Hegn 4.000 gange. Ja. I sprunget han fødselsdag. Pekang. Hvad? Ja, og det er jo så lovligt i Danmark. Det er jo lovligt i Danmark, ja. Det vil den også bare ønske. Det er sikkert. Så du skal kun én gang, så rykker Ja, jeg tilbage. så. Ja. Så er det noget med dyrlæger, så det er sådan lidt ærgerligt. Har du lige til fødning, eller til salg, eller hvad? Den er ikke nok. Det er super springhest, og det bevæger sig fantastisk. Ja, den er dybt dårlig for springer. Militærig. Ja, det ville være fantastisk rigtigt. Hvis Pernilles far vinder i lotto, så køber hun den selv, ikke? Det snakker hun om i hvert fald. Ja, men det er en rigtig fin hest, men vi har bare ikke rigtig fint tid. Hvornår har du slås med den? Halvanden 2 måneder. Det er også noget med at lukke den ud. Altså, den går ind i os, den går ind i hegn, den går ind i absolut alt. Og de andre heste, derfor er mange skrammer, den fatter ikke, den læser heller ikke dem. Den får simpelthen tæsk i tid, for den er, som du siger, lige med. Lige med. Den er færdig næste år. Hvad? Nej, jeg er lige... Ja, det er den. Kan vi prøve at trække rundt til? Du kender dig godt. Og det han sagde bare, at I keder dig. Mig eller... Tror det går for langsomt? Ja, det er godt, men hjælper hende. Kan du optage med din mobil, Mini? Fordi der er ikke ret meget strøm tilbage på den. Det er bare, jeg skal nok sige til, hvis den går ud. Det er bare synd, hvis ikke hun får det sidste med. Ja, præcis. Og hvis jeg laver det meget blad, bare hop på vognen. Bare hop tilbage. Kom tilbage og løb. Er du klar på krav nu? Nej. Hvor sej hun nu. Ej, hun sidder måske ikke så godt. Lidt af vest på, så sidder man bare lidt tilbage. Jamen, det er det bedste, eller lungerne bare ned i munden. Ja, det er faktisk mest værd, det bliver på den måde. Der er sikkerhedssko på ham. Men han har ikke gjort store tog. Man har jo ikke en chance, når man hænger på maven. Nej. Og det var Nille-træk med. Ja, det synes jeg også. Det kan hun, og så kan hun, det er det der med, at den er fremad.